Velkommen. Jeg hedder Christine Wellendorf, og jeg er jordmor og bevægelsespædagog. Du kan lytte til de her fødeaffirmationer for at frigøre de blokeringer, du måtte have i forhold til din fødsel. Alle kvinder fortjener at have en fantastisk fødselsoplevelse, og også mærke de fordele, der kommer, når du har følt dig helt tryg igennem fødslen. Nogle kvinder har måske tidligere oplevet en fødsel, hvor de ikke har følt sig set, eller ikke har følt sig trygge, eller har været uforberedt på intensiteten af en fødsel. Disse bekræftelser kan hjælpe dig med at skabe en støttende ramme og et trygt rum for dig, så du frit kan lade din fødekraft arbejde for dig. Start med et par gode, dybe åndedræt. Mærk, hvordan kroppen bliver tung. Lad din krop blive blød. Og tillad følelsen af afspænding at brede sig ud i hele kroppen. Og føl, hvordan du åbner dig for at modtage de her sætninger. Jeg stoler på min krop. Jeg stoler på mine instinkter. Jeg stoler på mine veer og på mit barn. Min krop har skabt dette barn af sig selv. Derfor kan jeg også føde dette barn. Jeg lader naturen arbejde for mig. Jeg er en stærk, kreativ og kærlig kvinde. Jeg accepterer mig selv fuldstændig. Jeg er parat og forberedt til fødslen. Jeg følger mine instinkter og stoler på min evne til at føde. Jeg glæder mig og tænker positivt om den dag, jeg skal møde mit barn. Min baby er stærk og sund. Jeg er den vigtigste person i mit barns liv lige nu. Vi oplever fødslen sammen. For hvert enkelt ved er mit barn tættere på at komme til verden. Jeg ånder roligt og slapper af i min krop, så min livmor får plads til at arbejde. Jeg åbner mig let og ubesværet. Mine veer er ikke stærkere end mig. For de er mig. Jeg siger ja til mine veer og giver mig hen til min kvindelige kraft. Jeg lader åndedrættet flyde og sender ilt og omsorg til mit barn. Jeg spænder af i min mund, mine skuldre, hænderne og hele mit bækken, og jeg mærker, at jorden bærer mig. Jeg rider på veen som en bølge, og åndedrættet er mit surfbræt.
Min krop ved, hvad jeg skal. Tusindvis af kvinder føder ligesom mig lige nu. Jeg føler mig tryg. Min omgivelse støtter mig, og jeg føler mig set. Jeg giver mig hen og åbner min krop for mit barn. Jeg er blød og åben. For hver ved slapper jeg mere og mere af i kroppen. En fødsel er en vidunderlig og naturlig livsbegivenhed. Jeg tillader livets rytme at flyde igennem mig. Jeg stoler på min krop. Jeg stoler på mine instinkter. Jeg stoler på mine veer og på mit barn. Min krop har skabt dette barn af sig selv. Derfor kan jeg også føde dette barn. Jeg lader naturen arbejde for mig. Jeg er en stærk, kreativ og kærlig kvinde. Jeg accepterer mig selv fuldstændig. Jeg er parat og forberedt til fødslen. Jeg følger mine instinkter og stoler på min evne til at føde. Jeg glæder mig og tænker positivt om den dag, jeg skal møde mit barn. Min baby er stærk og sund. Jeg er den vigtigste person i mit barns liv lige nu. Vi oplever fødslen sammen. For hvert enkelt ved er mit barn tættere på at komme til verden. Jeg ånder roligt og slapper af i min krop, så min livmor får plads til at arbejde. Jeg åbner mig let og ubesværet. Min veer er ikke stærkere end mig, for de er mig. Jeg siger ja til mine veer og giver mig hen til min kvindelige kraft. Jeg lader åndedrættet flyde og sender ilt og omsorg til mit barn. Jeg spænder af i min mund, mine skuldre, hænderne og hele mit bækken. Og jeg mærker, at jorden bærer mig. Jeg rider på veen som en bølge, og åndedrættet er mit surfbræt. Min krop ved, hvad jeg skal. Tusindvis af kvinder føder ligesom mig lige nu. Jeg føler mig tryg. Min omgivelser støtter mig, og jeg føler mig set. Jeg giver mig hen og åbner min krop for mit barn. Jeg er blød og åben. For hver ved slapper jeg mere og mere af i kroppen. En fødsel er en vidunderlig og naturlig livsbegivenhed. Jeg tillader livets rytme at flyde igennem mig.
En fødsel er en vidunderlig og naturlig livsbegivenhed. Jeg tillader livets rytme at flyde igennem mig.